Velkommen til Marstal. Jeg hedder Carsten Jensen, og jeg vil tage dig med på en vandring her ved kanten af havet. Jeg har haft den sælsomste drøm. Jeg så et fantomskib. Hvad er det? Et spøgelsesskib. Ligesom et krigsskib, bare uden farver. Ja, ligesom et krigsskib, men det var et fragtskib, en damper. Lidt som erindringen, vi lige er gået forbi, bare helt grå. Hvad så mere? Nu kommer det mærkeligste. Det var midt om natten. Alligevel var det lyst. Lyset skød ned mod vandet og gik ud, når det ramte vandet. Kanoner skød overalt. Det var en torden, som du slet ikke kan forestille dig. Og flyvemaskiner. Hvad gjorde flyvemaskinerne? Kastede bomber ned, så skibene gik i brand og sank. Var det verdens ende? Ja. Måske. Ved du hvad? Det er den bedste historie, jeg nogensinde har hørt.